100 år har kvinder haft stemmeret. Men har stemmeret givet lige ret? Mænd græmser, kvinder er dydige, eller kan kvinder nu også være støder? Det var en aften på diskotek Buddy Holly. Jeg havde sådan en sort, stram kjole på, og jeg var egentlig ret lækker. Og det var der åbenbart også andre, der synes. På et tidspunkt så går jeg på toilettet, og ud af øjenkrogen, der kan jeg se, at der er en, der følger efter mig. Før jeg fik set mig om, så havde hun låst døren og kastet sig over mig, som kun hetero-kvinder kan. Hun snagede mig voldsomt og lossede sit knæ op i skridtet på mig, hvilket jeg til den dag i dag stadig ikke helt forstår, fordi jeg finder ikke knæ som sådan flatterende. Efter 2 minutter så havde hun låst døren op og vendt røven til og gik uden at se sig tilbage, ud til sin fyr. Som lesbisk har jeg altid forventet diskriminerende kommentar fra mænd. Sådan har det altid været. Den klassiske kommentar, du er kun lesbisk, fordi du ikke har fået min store pik, den har jeg da hørt rigtig mange gange. Men dem, der egentlig er mest diskriminerende over for mig og min seksualitet, det er ikke mænd. Det er hetero-kvinder. Jeg bliver tit betragtet som en stor tag-selv-buffet for hetero-kvinder, der har den banale tankegang, at fordi jeg er til kvinder, så er jeg naturligvis til alle kvinder. Jeg har tit oplevet hetero-kvinder opføre sig som stodder over for mig. De kommer med sexistiske kommentarer og rager uhæmmet på min krop. Jeg afviser dem som regel, fordi jeg nægter at være deres prøvekanin, hvor de kan dyrke illusionen om at være hetero om dagen og lesbisk om natten. Sidst jeg afviste en hetero-kvinde, sagde hun, du burde bare være taknemmelig over, at jeg som hetero synes, at du er lækker. Lad mig lige rette den der misforståelse, fordi at lesbiske er ikke interesseret i uscharmerende kvinder, der udnytter en for bekræftelsens skyld. Alle de her bizarre oplevelser har der fået mig til at tænke. Jeg tror, den her tendens den handler om den øgede seksuelle frigørelse for kvindekønnet, og det er jeg stor fortaler for at bevare. Men jeg synes, det er trist, at visse kvinder udsætter andre kvinder for sexisme. Jeg er jo til kvinder. Jeg er jo ikke til grænseløse stodder, der kaster sig over mig for at give mig konfirmandfinger i det skjulte på Buddy Hollys toiletter. For noget tid siden havde jeg nærmest en déjà vu-agtig oplevelse. Igen var jeg i byen, og igen fulgte den samme pige efter mig ud på toilettet, og igen låste hun døren og slog til. Og jeg kan huske, at jeg slet ikke havde lyst. Altså, jeg tog mig selv i at kigge ned på det her skøre kvindemenneske, der slikkede på mine brystvorter, mens jeg tænkte, hvad fanden laver jeg? Og så stoppede jeg hende og låste døren op og gik ud uden at se mig tilbage.